Vi har 650 cirka børn og unge, som har så hårde kår derhjemme, at de bliver nødt til at blive anbragt uden for hjemmet. Vi har op mod en fjerdedel af vores børn, som er omsorgssvigtet, og det er temaet for i aften. I aften kan det være, at der er nogle børn, der går i seng sultne, og det kan være, at der er andre børn, som er utrygge og er bange, og det kan være, at der er børn, som måske ikke kan se det gode ved livet. Og det er et tungt emne, vi skal beskæftige os med i aften og debattere, og velkommen. Baningor Heilmann, velkommen til dig. Du er med i en projekt, der hedder Inunaruna Iqoqarsuq. Du har selv personlige erfaringer, og derfor er du med i det projekt. Kan du fortælle lidt om dine egne personlige oplevelser? Da jeg var 16 år, prøvede jeg at tage mit eget liv for første gang, og anden gang prøvede jeg det igen, da jeg var 19 år. Da jeg var 16 år og forsøgte selvmord, var der overhovedet ikke nogen hjælp eller noget som helst, og der blev heller ikke talt om det. Det var som om, at det ikke var sket. Men da jeg blev 19 år og prøvede det igen, så besluttede jeg mig, at jeg må altså finde hjælp. Og jeg har så fået den hjælp, som jeg selv måtte lede efter. Jeg har virkelig manglet, at nogen ville spørge mig, om jeg havde brug for hjælp eller støtte, enten fra sagsbehandler eller fra andre voksne personer. Du har altså selv måtte gøre noget for at finde den hjælp, du havde brug for. Ja, heldigvis har jeg fået meget hjælp og støtte fra min egen familie, og de har også hjulpet mig med at finde den vej, jeg blev nødt til at gå i forhold til at få en behandling, for eksempel. Da du var 16 år og prøvede at tage dit eget liv, hvad skete der så? Altså, jeg fik overhovedet ikke nogen hjælp overhovedet. Det var som om, at det bare blev glemt. Selvfølgelig havde jeg min oplevelse inderst inde i mig selv, men selvfølgelig har jeg også tænkt, hvorfor må der ikke komme nogen og hjælpe mig, eller tilbyde mig støtte? Og det samme var det også fra skolens side, fordi det var som om, at skolen blot lod mig gå min egen vej. Så derfor har det virkelig været en mangel for mig, at jeg ikke fik nogen hjælp. I dag er du 24 år, og du går på Biarritzarfik nu. Og vi skal så lige kigge lidt på kandidaterne og spørge dem, altså i forhold til, at der kommer at man iværksætter tidlig indsats i forhold til dem, som er i lignende situation som Baningor. Hvad skal man gøre? Først er det selvfølgelig ulykkeligt, at man ikke kan tilbyde nogen hjælp på nogen måde, siger Baningor M. Kruse Adasut. Og jeg mener, at vi bliver nødt til, at vi i fællesskab må finde ud af, hvad det er, vi skal gøre for at give den støtte og den hjælp, som de unge har brug for. Vi bliver nødt til at oprette nogle rådgivningscentre, som de unge kan henvende sig til. Og det må vi sammen finde ud af at få etableret. Og vi bliver også nødt til at lave nogle informationskampagner for, at vi kan forebygge disse ulykkelige tilfælde. Bliver flere. Og demokraterne, jeg synes, at vi skal respektere Baningor, at hun kan erkende disse ting, som hun fortæller nu. Og det er klart, at det er noget, som rører sig i folk.
Og da det er en rigtig vanskelig situation, du har været i, så mener vi jo selvfølgelig, at der bør være en hjælp, så folk kan komme videre. Og selvfølgelig skal partierne på tværs af de forskellige partifarver finde hinanden og hjælpe og samarbejde om at finde ud af, hvordan og hvorledes vi kan gøre en indsats for at være mere forebyggende. Vi kan løfte situationen, hvis vi gør det i fællesskab. Hvad er jeres forslag? Altså, vi har jo de forskellige steder, man kan henvende sig til i dag. Og det er ikke sikkert, at man måske kan få den hjælp, man lige har brug for, men der er selvfølgelig mulighed for at få en eller anden form for støtte og hjælp ved at henvende sig til det offentlige. Og selvfølgelig skal vi udvikle, at der bliver endnu flere steder, man kan henvende sig til. Hvad mener Siumut? Jeg vil gerne sige tak til Baningwaq, at hun kan stå frem her og fortælle om sin situation, som hun har gjort siden i foråret. Altså, jeg mener, at man bliver nødt til at konkretisere det arbejde, som det forebyggende udvalg de forskellige steder har. Og det er vigtigt, at de fortsætter det arbejde. Når der har været begået selvmord eller forsøg på selvmord, så er det også utrolig nødvendigt, at der er nogle psykologer eller nogle støttepersoner i hver eneste bygd, som kan komme ilende og være samtaleperson for de unge, for at finde ud af, hvad det der sker med den unge. Og det er utrolig vigtigt, at vi får skabt en dialog om tingene, også i situationen, så vi kan undgå, at endnu flere ender så ulykkeligt. Fordi vi kan jo se, at det er et behov, og det er også nødvendigt, at vi taler åbent om tingene. Og jeg mener, at de forebyggende udvalg, der er de enkelte steder, gør et stort arbejde, men det skal vi selvfølgelig have udvidet og udviklet. Altså, der er for eksempel de eksisterende muligheder i dag, og vi ved, at der er forskellige, for eksempel inden for sundhedsvæsenet, man kan henvende sig og få hjælp. Det ser ud som om, at der er nogen, der har misset at skulle samarbejde. Altså, jeg har selv haft svært ved at acceptere min egen situation, da jeg var 16 år, men da jeg blev 19 år, så kunne jeg pludselig se, at jeg egentlig manglede at få noget hjælp og støtte. Fordi når man har det så skidt, og når man har det så skidt med livet, jamen så har man altså måske heller ikke lige kræfter eller ressourcer nok til at forsøge at finde hjælp. Men heldigvis så havde jeg en, der kunne hjælpe mig i situationen, da jeg var 19 år. Og det er nødvendigt, at man skal have en støtteperson med sig, når man skal henvende sig til sundhedsvæsenet, og også til socialforvaltning og flere andre steder. I forhold til en tidligere indsats, hvad mener de andre partier? Fordi Baningwaq har jo ovenikøbet prøvet det 2 gange. Inuit Ataqatigiit, Akata Fontaine, Baningwaq, du er rigtig stærk, og du står her. Men jeg mener, at vi bliver nødt til at melde helt præcist ud, hvem det er, man skal henvende sig til, når man har det så skidt med sådan nogle tanker. Og det skal stå soleklart, hvor det er, man skal ringe hen, og hvor man kan henvende sig. Og jeg mener også, at ved det allerførste henvendelse til sundhedsvæsenet, så skal der ske noget. Så skal der nærmest gå en proces i gang i forhold til, at man indkalder familien til samtale og flere andre sagspersoner, som skal rådgive og hjælpe den unge.
Vi har jo et ønske om, at man åbner et døgncenter, at man undersøger mulighederne for at åbne et døgncenter, som kan være rådgivning dag og nat for unge, som kommer i den situation. Og det kan også være familierne eller pårørende til en ung, der har det rigtig skidt, som bør kunne henvende sig. Jamen, sådan nogle rådgivningscentre, de koster jo penge. Hvor skal pengene komme fra? Jeg mener, at der allerede er penge i forhold til det forebyggende arbejde, hvor vi har bevilget penge til disse indsatser. Og vi har allerede en national strategi, som skal løbe fra 2013 til 2019, og det er en strategiplan, hvor der bliver sat penge til side hvert eneste år fra Inatsisartut. Jeg mener, at man i forhold til Baninuaq situation og lignende situationer på den måde kan tage bedre hånd om disse unger. Fordi det handler også om, at man skal tilbyde flere forskellige former for støtte og bistand. Demokraterne? For nogle år siden, der havde vi en indsats og også en informationskampagne i forhold til at forebygge selvmord blandt unge. Og det er nødvendigt, at vi præciserer disse indsatser, som vi allerede har, og præciserer dem endnu bedre. Fordi vi skal alle være med til at hjælpe og give støtte til de unge i forhold til, hvad vi kan gøre i forhold til en forebyggende situation. Inunnarita, det gode liv, er jo en indsats, som alle partier og også det offentlige har haft gang i. Og jeg mener, at man skal fortsætte af det spor, man har lagt. Og det er nogle gode indsatser, der bliver gjort, lige så vel som der bliver brugt rigtig mange timer. Og der kan være behov for at bruge endnu flere timer og endnu flere midler til det, fordi vi bliver altså nødt til at gøre noget ekstraordinært, hvis ikke vi skal tabe de unge på gulvet, der har det skidt med livet. Baktinalraks Angnak Brøndlund, Baninuaq, tak for, at du står her i dag. Selvfølgelig er det lidt chokerende at høre, at en 16-årig pige ikke engang fik hjælp, da hun stod i situationen. Jeg mener, at vi bliver nødt til at blande os og gribe ind meget tidligere, også fra socialforvaltningens side, lige så vel som politiet også bliver inddraget i sådan et arbejde, når det værste er sket. Vi vil meget gerne støtte op om disse indsatser, også det forebyggende element, og vi vil gerne være med til at lade indsatserne blive endnu bedre. Også i forhold til det, som er blevet sagt her. For eksempel var der en person, som havde taget et kursus i, hvordan og hvorledes han kunne lave en forebyggende indsats, men også en akut hjælp i forhold til unge, der var selvmordstruede. Og nu kan vi jo så se, at efter man holdt op med disse kurser rundt om på kysten, så er det som om man er ved at glemme, hvor vigtigt det er med disse tidlige indsatser. I forhold til Tasiilorta, der ved vi jo alle sammen, hvor stort et behov der er for denne rådgivning. Og det kan blandt andet være efterladte efter pårørende, efter familiemedlemmer, der har taget deres liv. Nu kommer du lidt ud på et sidespor, men hvad vil I gøre for at, hvordan kan man gøre for at lave en effektiv forebyggende indsats? Bakti Inuit Randi Broberg. Jeg vil gerne sige, at det er rigtig godt, at Baninuaq at stå frem her, og hun er modig. Altså, vi har jo
det gamle Inatsisartut også over for det forhenværende naalakkersuisut rejst spørgsmålet om, hvorvidt at der var brug for et døgn eller et rådgivningssted, man kunne henvende sig dag og nat. Men dengang, der havde man desværre ikke en økonomisk bevilling til at kunne realisere dette, og det er jo meget ærgerligt. Men det er klart, at det er vigtigt, at man via enten telefonen, men også via internettet kan oprette sådan nogle rådgivningssteder, eller i hvert fald et sted, hvor man kan henvende sig. Og det bør være et sted, som er åbent både dag og nat, fordi problemerne kender ikke til klokken. Og hvis man står i en vanskelig situation, så er det rart at vide, at der er et sted, man kan henvende sig. Vi har jo... Jeg mener, at vi skal have genoplevet de gamle rådgivningsmuligheder, der har været tidligere. Hvorfor er der så stor brug for disse rådgivningssteder eller steder, man kan henvende sig? Altså nu har Randi jo sagt, at det ikke er altid, at der er bemanding på disse steder, hvor man kan henhente telefonrådgivning. Det er altså et stort ønske, at man kunne sikre en døgnåben telefonrådgivning for unge. Fordi jeg har selv stået i en situation, og det er rigtig svært ikke at have et sted at henvende sig, eller vide, hvor man skal gå hen. Altså nu har du jo haft en tryg barndom, sådan set. Du har ikke været udsat for overgreb eller noget. Du har haft en god folkeskolegang. Men måske var det noget, der i din ungdomsår, et eller andet, der skete, at du kom på et sidespor. Og der var der en i din vennekreds, som tog sit eget liv. Kan du fortælle lidt om det? Altså, det var inden for en meget kort periode, at der var flere af vores venner i vores omgangskreds, som tog deres eget liv. Og vi har ikke snakket rigtig meget om det, altså dengang. Men når jeg så tænker, når jeg ser i bagspejlet, så tænker jeg, hvorfor var der ikke en ungdomsklub, eller hvorfor var der ikke nogen i skolen eller andre, som egentlig rakte en hånd ud for at tage en dialog om disse ting. Og det var som om, at man bare skulle leve videre, selvom en af vennerne faktisk havde taget deres liv. Det er virkelig nødvendigt, at man får en kontant støtte og også opbakning, fordi det er altså noget, som man mangler, når man selv står i situationen. Altså, man bliver nødt til at gøre et eller andet forebyggende for ikke, at denne ulykkelige situation skal brede sig til endnu flere unge, så de står i den situation. Hvad kan vi gøre for at ryste op med en egentlig forebyggende indsats, Agathe Fontaine? Jamen, er det skolen, er det forældrene, er det vennerne? Jamen, så er det nødvendigt, at man samarbejder, så man ikke står alene i den situation. Og vi ved jo også, at har man oplevet, at en af vennerne har forsøgt at tage sit liv en gang, jamen så ved man næste gang, at der måske er en anden ven eller veninde, som står i den faretruende situation, og der er altid nogle røde lamper, der tænder i en. Så derfor skal vi altså skride til handling hurtigt. Og det bør også være for eksempel lærerkollegiet, som samarbejder om at hjælpe de unge i situationen, fordi det handler også om, at vi skal blive bedre til at være i samtale med hinanden og have dialog med hinanden. Og det skal være sådan, at alle mennesker ved, ung eller gammel, at den og den person har den og den funktion, og det er en, jeg kan stole på og have tillid til, som jeg kan henvende mig til.
Jamen, hvad er det så, vi mangler? Fordi vi oplever jo hele tiden, at de unge begår selvmord eller er selvmordstruede. Agathe Fontaine? Altså, nu har Baningwak jo ikke oplevet det ultimative. Hun har været truet og selvmordstruet, og vi bliver nødt til at gøre, altså simpelthen reagere meget hurtigere med det samme. Vi tror, at der er fare på færre i forhold til nogle unge, som kan stå i den ulykkelige situation. Hvad skal vi gøre for at mindske antallet af unge mennesker, der kommer i den ulykkelige situation? Magda Lund Olsen. Altså, jeg mener, at alle partierne har været enige om, at vi har en forebyggelsesstrategi, og jeg mener også, at alle partierne er enige om, hvor vigtigt det er at have sådan en strategi. Men det handler også om, at familiecentrene og det personale, der arbejder i familiecentrene, også får kurser i forhold til at arbejde med selvmordstruede unge og også pårørende. Og det skal være et kursus, som skal tilbydes hele tiden, sådan så man ikke mister en enkelt medarbejder, som måske flytter et andet sted hen, og så er der ikke nogen tilbage i kollegiet, som kan tage sig af det. Derfor er det vigtigt, at vi hele tiden og til stadighed udbyder disse kurser, så vi alle sammen kan være bedre rustet til at handle i situationen og hjælpe de unge. Og det handler også om, at man skal styrke sagsbehandlerne og andre, som i deres professionelle funktion arbejder med disse tunge sager, at de også bliver klædt på via uddannelser og kurser til at kunne varetage en god rådgivning og give den rigtige støtte. Og jeg mener også, at der er rigtig god plads til, at vi kan ansætte endnu flere, der arbejder med de her ting. Også at vi udvikler familiecentrene til også at kunne rumme sådanne ulykkelige unge menneskers situation. Og det slut, vi nævner Barisa, og det arbejde, som Barisa har udført gennem snart lang tid, det ønsker vi, at skal fortsætte. Og involvere forskellige fritidshjem, fritidsklubber, simpelthen steder, hvor de unge kommer. Også være parate til at tage akutte tiltag i det tilfælde, som vi hører om i aften, kan bearbejdes, og man kan handle på stedet. Hvorledes med økonomien, hvis man vil styrke det her område? Vi har jo faktisk gennem det offentlige hævet det beløb, der er afsat til disse formål. Og der er også områder, som man arbejder på at stifte forebyggelsesinstanser osv., som også trænger til at blive oprettet forskellige steder. Bonsi Inuit mener vi, at det er helt afgørende at drøfte, at vi ved jo alle sammen, at der her i Grønland er en høj selvmordsrate. Og de bagvedliggende problemer, at dem vi skal kigge mere på og snakke om. Det er noget med misbrug, det er noget med alkoholmisbrug, det er noget med de forhold, som folk er pålagt at leve under i mange tilfælde.
Hvor ligger roden til, at disse ting foregår? Ikke fordi vi hele tiden skal kigge bag og sige, at det var bare bedre i de gode gamle dage. Vi må søge ned til roden af alt det onde, som faktisk sker i forbindelse med selvmord. Jeg vil godt nævne Forsoningskommissionen, som vi jo har drøftet og vedtaget i Inatsisartut her ved sidste samling. Og dertil hører også de her spørgsmål. Hvis vi ikke først snakker om den, hvis vi ikke først finder ud af, hvorledes disse ting hænger sammen, så er det meget vanskeligt, så kan det være meget vanskeligt at finde ud af løsningen på disse problemer. Men vi håber meget på, at vi kan videregive de følelser, vi har fået fra vores egne bedsteforældre og fra vores egne forældre. Du mener med andre ord, at dette problem stammer fra kolonitiden. Ja, det er jeg helt overbevist om. Fra partiet Netop vil vi gerne pege på rejsehold, behovet for rejsehold af forskellige sundheds- og socialarbejdere. Fordi der er jo mange bygder, for eksempel, som mangler det personale, de har brug for. Mange bygdekontorer har kun ét menneske, der arbejder der som kontorassistent eller noget lignende. Og et andet problem, som jeg synes er påtrængende, det man kalder kriseberedskaber, det har vi jo heller ikke parat rundt omkring. Jeg har selv personligt været med i sådan en kreds af kriseberedskabsmedarbejdere. Men det svære har været, hvordan beholder vi de mennesker, der gerne vil være med i sådan arbejde. Noget andet, helt andet er, at det er nødvendigt at have en mere klar idrætspolitik, fordi idræt er virkelig en vej ud af disse problemer. Det er meget socialt tiltag, som kunne være rigtig vigtigt. Og demokraterne, uden at sige snakke alt for længe, så vil jeg sige, men for os er det helt nødvendigt, hvis vi skal komme ud over de problemer, som vi taler om her grundlæggende, så er det vigtigt, at vi giver de unge mulighed for at have et forum sammen med nogen for at snakke om disse tanker og disse problemer, de måtte have. Det med, at kolonitiden skulle få skylden for de problemer i dag, den køber jeg ikke. Vi kan ikke gå tilbage til kolonitiden og sige, det er derfor, at vi har de problemer med. Vi kan ikke tænke tilbage i tiden på den måde. Vi har problemer den dag i dag, og vi skaber selv de problemer. Vi kan ikke give dem videre til andre. Derfor er det helt afgørende, at vi selv personligt og imellem os arbejder sammen. Måske en lille bold over til Randi Broberg. Det vi tænker på, hvis vi skal vælge, uanset hvilket problem det drejer sig om, så må vi kigge på grundlaget for dette problem. Hvad med disse problemer? Det er jo ikke kun, der er noget, der er opstået her i den sidste tid, vi har haft dem i mange år. Og vi mener, at disse ting må op til overfladen. Vi siger ikke, at vi bare kan skyde skylden på fortiden. Men det er en del af historien, der er vigtig at have med. Og det har også været påvist, at bare de tanker omkring at begå selvmord også har relation i visse tilfælde. At alle de
eftervirkninger efter fra kolonitiden gør, at disse problemer, disse problemstillinger sidder i menneskene. Så der er efter vores mening et meget stort problem, som vi skal have gravet i. Vi må selvfølgelig kigge tilbage på, hvorledes vores bedsteforældre og vores forældre har levet i deres perioder. Har du hørt noget, som du synes, du kan bruge i dit videre arbejde, Benninger? Det er det med roden til problemet. På det tidspunkt, jeg selv havde problemet, var mit problem det, at jeg ikke vidste, hvor jeg skulle henvende mig. Og jeg var lidt forsigtig og havde ikke var generet overfor at fremlægge problemet over for mine venner. Jeg har efterlyst en meget mere større overvågenhed over for lærerne på den skole, jeg gik på. Måske var det meget tydeligt, som jeg husker det, hvorledes jeg havde det på det tidspunkt, med de store problemer, jeg havde kørende rundt. Kører rundt i hovedet. Jeg kan ikke skyde skylden over på mine bedsteforældre eller mine forældre. Men det, jeg tænker på, hvorfor er der ikke et mere tydeligt og mere klart forebyggelsessystem her i landet? Fordi det er ikke nogen skam at henvende sig til andre, hvis man føler, at man ikke selv kan løse sine egne problemer. Men det troede jeg på det tidspunkt, men det viste sig, at sådan var forholdene så ikke indrettet. Har du hørt noget fra kandidaterne, som du kan kalde konkrete tiltag, konkrete idéer i forhold til det selvmordsproblem, som du selv har haft? Naturligvis en stadig videreuddannelse af det eksisterende personale. Og vi skal tænke på, at vi er ikke så mange mennesker her i landet, og de højt uddannede er også antallet er begrænset. Jeg mener, og det mit budskab er, at livet er værdifuldt, og dette budskab vil jeg gerne bringe videre ud til andre unge. Og tak til Benninger, fordi du vil være med her. Vi har rigtig mange børn her i dag, som lever med problemer. Vi ved, at der er 642 børn i dag, som er anbragt på døgninstitutioner eller hos plejeforældre. Udover det, så er der sådan cirka en fjerdedel af det antal, som har været udsat for krænkelser eller overgreb eller endda misbrug. Jeg har et lille klip, som vi skal vise her i den forbindelse. Vi har Else Christensen, som har studeret spørgsmål omkring disse områder. Rigtig mange gode ting i Grønland i år. Pitsangursaanerit hamaana amattapput tamakkulu isiingitsuusarneqassangillat ajortuinnaama eqqartoqqajaanarussarpagut pitsangursaasoqartuarpoq annertuumik kisian suliassat suli annertuu pilussuupput ilisimasat amerliartorput periutsillu allangortineqartarlutik aningaasall eqqaangitsoorneqarsinnaangillat ikiuiniarnermi akiqarpoq ikiuingitsoornerli akisuneruvoq. Men det er heller ikke gratis at lade være. Ja, ikiuingitsoorn akisuneruvoq tikilluaqqusoo imaat. Det er endnu dyrere ikke at gøre noget. Og vi har den næste gæst. Jeres medlemmer
Det er for eksempel socialrådgivere, kommunale ansatte, socialråd, og de har mange opgaver. Men Else Christensen, som vi så lige før, nævnte, at der er faktisk gode tiltag på banen. Men er vi gode nok til det, vi laver i dag i forhold til at kunne hjælpe vores børn med de problemer, de har? Vi kan sagtens være dygtigere, efter min mening. Og det kan vi nå ved at have mennesker, som har viljen og kvaliteten eller kvalifikationer til at arbejde med disse spørgsmål. Og kræfterne til det. I vores forening så kigger vi meget på netop på disse kerneområder. Det er fordi, det er vigtigt i forbindelse med arbejde med børn, at man ved børns reaktionsmønstre. Hvad er det, børn gerne vil sige, eller hvad er det, de gerne vil vise os? Jeg i mit daglige arbejder med børn, samtidig med, at jeg også arbejder sammen med deres forældre, eller de lærere, der er på den pågældende skole. Og et af de problemer, som vi altid møder, det er, at hvis der er noget akut, der skal gøres, så er det altid et problem, når der opstår et eller andet akut. Fordi mange ved ikke helt, hvor de skal henvende sig, og hvad de skal gøre i de tilfælde, hvor der er akutte problemer. Eller er i tvivl om, hvem de skal spørge. Hvis vi tænker på de arbejdsområder og de byrder, som det også pålægger kommunerne, og vi ved jo også, at de kommunale ansatte har nok at lave i forvejen med andre ting. Ja, det har du helt ret i. Der er et helt taget store opgaver, rigtig mange opgaver for de kommunale ansatte. Og når vi taler om børn i det her tilfælde, så er der her utrolig vanskelige spørgsmål, man skal beskæftige sig med. Både i forhold til børnene, men også i forhold til deres omgivelser, deres forældre og de miljø, de bor i. Så med andre ord, så er det svært at nå det, I gerne vil. Ja, det er det. Vi har for få mennesker, der arbejder med i de bestræbelser, vi har. Noget af det vigtigste, vi arbejder for, det er at øge antallet af mennesker, der arbejder med disse problemer, med disse spørgsmål. Det er et politisk spørgsmål, uanset om det er selvstyret eller kommunerne. Hvis vi tager det først, hvorledes stiller Siumut så til det, at der er mangel på personale omkring, der kan arbejde med disse. Her kan vi ikke komme udenom, at kommunerne har jo det daglige ansvar, politiske ansvar, over for socialvæsenet, også over for børnene. Og jeg har været rundt som medlem af Naalakkersuisut for at mødes med de forskellige socialudvalg rundt omkring, netop for at tale om de her problemer, som vi har på tapetet i aften. Hvis vi skal styrke det, hvad gør vi så? Det er de spørgsmål, vi har så. Naturligvis har spørgsmålet om flere ansatte behov for flere medarbejdere været draget frem, men derudover også en videre dygtiggørelse, en videreuddannelse af det eksisterende personale, og også et mere effektivt samarbejde mellem de forskellige socialchefer, socialdirektører og de socialarbejdere, vi har i kommuner. Og ikke mindst på de områder omkring børn og unge.
Vi er faktisk i gang med det arbejde med forskellige kurser, som startede bare for 10 dage siden. Vi er blevet enige om disse ting med socialudvalget, med kommunerne. Vi har ligeledes også reserveret midler, økonomiske midler, til at kunne give kommunerne mulighed for at kunne betale for de nødvendige møder og kurser, der skal til på dette område. Efter vores mening i, så må der lovgives om, det må stå i loven, hvor meget disse socialarbejdere skal beskæftige sig med hvilke områder, og hvor meget de kan sige. Vi har også i Inatsisartut kigget på disse problemer i sin tid, og været med i det arbejde, der har været foretaget. Selvfølgelig ved vi, at de mennesker, der arbejder med disse ting inden for kommunerne og inden for socialområdet, løber tungen ud af halsen for at kunne nå alt det, de er blevet pålagt at lave. Og disse lovgivningsmæssige tiltag, som jeg taler om, skal selvfølgelig samarbejdes om sammen med kommunen. Denne lovgivning, som blev fremsat af det forrige Naalakkersuisut, gav man 16 dage til høringsprocessen, så var der selvfølgelig ikke nogen af kommunerne, der havde mulighed for at kunne svare inden for den tidsfrist. Og hvor er ansvaret for det arbejde? Det er hos kommunen, det ved kommunerne godt. Og hvis vi ikke udmønter det, så vil kommunerne stå i et dilemma. Vi har fra Naalakkersuisut sendt, det er rigtigt, dette lovforslag ud til kommunerne til høring. Efter kommunesammenlægningerne fra kommunerne blev omdannet fra 17 forskellige til 4 forskellige store kommuner, så ved vi jo også, hvilke problemer der kan opstå, og den forskel, der kan være, eller den tid, der kan gå mellem de forskellige dele af de store kommuner. Naturligvis er det rigtigt, at socialarbejdernes ansvarsområder må begrænses. Der skal være mere klare linjer. For eksempel primært i Kommuneraf Sommersor ved vi, at der er rigtig mange opgaver omkring børn, der bliver tvangsanbragt, børn, der kommer i pleje. Poul Hansen fra Demokraterne. Vi har ikke lyst til at stå frem og skyde bolden og skyde skylden over til kommunerne. Det med, at der er for få socialarbejdere, det vil sige, at der ikke er økonomi til flere sociale, det er korrekt. Jamen, hvis der skal være flere, hvem skal så, hvor skal pengene så komme fra? Det må være kommunalbestyrelsen, det må være kommunen, der må sørge for i deres prioriteringer, i deres budgetter, at sørge for, at den nødvendige arbejdskraft er til stede. Hvis vi ikke skal tynge kommunerne og de pågældende medarbejdere for meget, så er det der, vi skal gribe ind. Vi har for eksempel også forsøgt at hæve lønningerne for disse socialrådgivere og sagsbehandlere, men det har ikke hjulpet på puklen af arbejde, der ligger foran os. Altså spørgsmålet er, skal der være flere socialrådgivere eller hvad? Nej, de enkelte kommunalbestyrelser skal være i stand til at beslutte, hvor mange socialrådgivere der skal være. Og de enkelte kommunalbestyrelser
kommunalbestyrelse har jo det bedste indblik i, hvor mange arbejdsopgaver de enkelte socialrådgivere og også sagsbehandlere har. Magda, ganske kort. I forhold til den økonomiske side af sagen, synes jeg er ret vigtigt at sige. Jeg mener, det var i 2011, at vi under forhandlingerne mistede et tillæg til socialrådgiverne under disse overenskomstforhandlinger, og jeg synes, det er vigtigt, at man genindfører dette tillæg til socialrådgiverne. Altså, hvad er det, vi skal gøre? Magda, jamen, i dag har vi en masse ubesatte stillinger, eller som er besat af folk, der ikke har den nødvendige kvalifikation bag sig. Vi har op mod 120-30 socialrådgivere, der er uddannet, siden vi fik socialrådgiveruddannelsen i gang herhjemme. Men vi ved, at det er på grund af de lave lønninger, at kommunalbestyrelserne og kommunerne har så få socialrådgiverstillinger besat af socialrådgivere. Det kan godt være, at hvis man hævede lønningerne, at det ville være mere tiltrækkende for socialrådgivere at arbejde i det offentlige. Inuit Ataqatigiit, Agatha Fontaine. Jamen, jeg mener, vi kan lette nogle af de arbejdsbyrder, som socialrådgiverne har i kommunerne, fordi de har en masse administrativt arbejde, og hvis vi kunne lette dem for det, så kunne det jo være, at de kunne gå i gang med at arbejde med de ting, de i virkeligheden skal arbejde med, fordi socialrådgiver vil gerne arbejde som socialrådgiver og ikke som administratorer. Vi skal videre. Altså, socialrådgiver og sagsbehandler kan ikke følge med i forhold til arbejdsopgaverne. Altså, det er rigtigt, at siger Baningwak Kruse, at det er rigtigt, at der er alt for mange klienter til de enkelte socialrådgivere og også sagsbehandlere, når vi ser på det i dag. For eksempel i Danmark er der en øvre grænse for, hvor mange en sagsbehandler kan have af klienter, og der siger man maks 35, men sådan er det ikke i Grønland. Altså, vi mener, at det er en flerstrenget strategi, vi skal have gang i her. Lige så vel som vi skal have dygtiggørelse, og vi skal have nedbragt bunkerne af arbejdsopgaver og fordelt dem på en bedre måde. Sara Abelsen, kan du bruge noget af det, der bliver sagt her? Jamen altså, hvis man kan realisere nogle af de gode hensigter, man snakker om, man har her, jamen så kan det jo selvfølgelig godt være, at det bliver bedre. Men vi skal også huske på, at der er mange voksne mennesker, som selv har været udsat for forskellige former for overgreb. Og hvis ikke situationen skal blive værre, og hvis vi skal forsøge at lette en situation for en selvmordstruet person, så er det utrolig vigtigt, at man har ressourcer nok til at starte en tidlig indsats op, fordi det er ved en hurtig indgriben, man kan gøre noget og ændre situationen. Og det handler altså også om, hvordan vi arrangerer os, og hvordan vi koordinerer arbejdet og arbejdsgangene i det offentlige. Og det er altså nødvendigt, at vi har de forskellige kvalificerede mennesker til at kunne udføre det arbejde, de skal som sagsbehandler og også som socialrådgiver. Skal der være en grænse for, hvor meget de enkelte socialrådgivere og sagsbehandlere skal have af arbejdsopgaver? Hvad siger Bhakti Inuit, Randi Broberg? Jeg synes, det er så vigtigt et problem, at vi bliver nødt til at prioritere dette område, og i forhold til især hvilke hvilke ressourcer der skal være, også i forhold til at smidiggøre det arbejde, der er for de, der arbejder med mennesker. Og selvfølgelig skal vi også kigge på uddannelsen af socialrådgivere. Men jeg vil også gerne tilføje, at det er vigtigt med tidlig indsats, når vi snakker om de her ting. Og der bliver vi måske nødt til
at tilbyde behandling over for de pårørende og også familierne, fordi det er jo en kæmpe stor mangelvare, vi har i dag. Og når vi har så mange, som er udsat for omsorgssvigt, og vi har så store massive problemer inden for det sociale område, der synes vi altså, det er utrolig vigtigt, at vi måske får etableret et rejsehold, som kan rejse rundt, som kan samle hele familien og ligesom give dem den rådgivning og den støtte, de skal have i samlet flok. Baktin Alarak, hvad mener I om det? Jamen, det er rigtigt, at det er altså et frygteligt stort problem, vi har, når vi har 642 børn og unge, som står i den værste situation, når vi er så lille en befolkning. Så hvis vi skal gøre noget rigtig godt, og som kan virke, så vil jeg sige, at vi via det politiske bliver nødt til at gøre noget og skride til, sådan så vi kan eventuelt fastsætte et maks antal sager eller klienter, enkelte socialrådgivere og sagsbehandlere bør have for at kunne varetage deres arbejde ordentligt. Fordi hvis ikke det sker, så kan der ske endnu værre ting, og problemerne kan eskalere til det værre. Nu skal vi også huske på, at vi har et miljø og en natur, der er, hvor rigtig mange mennesker henter fornyede ressourcer ved at tage ud i naturen. Og der kunne man altså forestille sig, hvorfor laver vi ikke nogle familiecentre ude i naturen? Vi skal videre. Else Christensen skal vi lige se igen, og det har noget at gøre med tidlig indsats. I forhold til børn anbragt uden for hjemmet, der er det nødvendigt, at man både besøger dem, men også at man har samtaler med dem og hele tiden følger op på dette barn, der er anbragt uden for hjemmet. Det er klart, at når et barn bliver anbragt uden for hjemmet, så følger barnet jo ikke længere med i, hvad der sker med familien, og det kan også ofte være sådan, at de andre børn begynder at se skævt til det barn, der bliver anbragt uden for hjemmet. Og der er flere forskellige ting, vi skal tage hensyn til. For eksempel, hvis man har en fordrukken familie, jamen så er der mange ting, man måske ikke lige lærer derhjemme i forhold til ansvar og flere andre ting. For eksempel kan man ikke lære som barn, hvis ikke man bliver lært op i det. For eksempel, at man kan afvente situationen lidt og flere ting. Sara, til dig. Nu har vi været lidt inde på det i forhold til, om man skal sætte en øvre grænse for, hvor mange antal klienter de enkelte socialrådgivere eller sagsbehandlere skal have. I dag er det jo sådan, at hver socialrådgiver eller sagsbehandler har mellem 150 til 350 eller 60 klienter, de skal varetage. Sara Ebbelsen. Altså det, vi synes vil være det bedste, det var, at man har maks 20-35 klienter. Og det må være den øvre grænse. Det må virkelig være maks, fordi så kan man nå børnene, og så kan man også udføre sit arbejde ordentligt. Fordi i og med, at man begrænser antallet af sager og, i forhold til sagsbehandlere, så kan man som socialrådgiver også bruge de færdigheder, man har fuldt ud, frem for hvis man hele tiden skulle rende stærkere og stærkere. Fordi det handler altså om, at vi skal skabe nogle bedre arbejdsvilkår for socialrådgiverne og også sagsbehandlerne, og det er virkelig nødvendigt at forsøge at sætte en øvre grænse for, hvor mange klienter eller sager enkelt ansatte bør have. Så den måde, vi arbejder på i dag, er fuldstændig forældet og kan slet ikke forsvares på nogen måde. Nu har man også blandt andet diskuteret
I forhold til børn anbragt uden for hjemmet, at der ikke er udarbejdet handleplaner. Og det er nogle ting, som man har debatteret og diskuteret fra tid til anden. Men nu skal vi lige snakke lidt om man skal sætte en øvre grænse for, hvor mange sager personer en socialrådgiver bør varetage. Demokraterne? Altså, jeg synes, det er utrolig vigtigt, at vi er opmærksom på, at de enkelte socialrådgivere ikke har alt for mange sager, de skal varetage, fordi det betyder ofte, at man sjusker igennem, og man når ikke ned ind til kernen med de enkelte klienter. Så det handler også om, at man skal forbedre de arbejdsvilkår, der er for de sociale personale, der tager sig af personer, mennesker og deres familier i disse vanskelige situationer. Jeg mener, altså hvis vi siger, at der maks må være 40 per socialrådgiver, men de har jo altså op mod 150. Hvem skal så tage sig af resten? Og hvem skal betale for de ekstra socialrådgivere? Demokraten, jamen det bør kommunen jo så afholde de ekstra udgifter, der er til disse lønninger, hvis vi skal ansætte flere socialrådgivere og sagsbehandlere. Men det er nødvendigt, at vi gør det, fordi ellers så eskalerer problemerne bare, og det skal vi virkelig være opmærksom på at gøre noget ved. Vi må altså starte nu med at udvikle det her område til det bedre. Magda, du har fingeren oppe. Altså, når vi snakker om børn, der er anbragt uden for hjemmet, der bruger vi op mod 200-300 millioner kroner om året i udgifter til at have børn anbragt uden for hjemmet. Altså, hvis det var, at man havde en lidt hurtigere anmeldepligt eller underretningspligt, og man gjorde det, så kunne man gribe tidligere ind, og måske kunne man få færre sager at åre. Men det handler altså om, at vi på tværs af partierne finder hinanden og sætter os et fælles mål i forhold til, hvordan og hvorledes vi kan nedbringe antallet af børn, der bliver anbragt uden for hjemmet. Det kan blandt andet være ved at have et hold, som tager hjem til hjemmene og laver opfølgende arbejde, men også udvidelse af flere familiecentre, fordi på den måde kan man garantere en lidt bedre servicering af de børn og unge, som har det vanskeligt. Måske skal der ikke flere penge til, men måske er det en anden arbejdsfordeling, der skal til. Jamen, alt det koster jo penge, Magda. Magda, jamen, i dag har vi jo en organisering af familiecentrenes bevillinger, hvor kommunerne og selvstyret betaler 50% hver. Og det er selvfølgelig et arbejde, vi skal arbejde videre med og udvikle videre på. Lad os tage videre til Inuit Ataqatigiit. Skal der være en maksgrænse? Til Fontaine, Inuit Ataqatigiit. Jamen, vi kan ikke komme uden om, at vi bliver nødt til at sætte en øvre grænse for, hvor mange personer enkelte socialrådgivere skal have som klienter. Fordi så kan vi altså blive lidt bedre, og også så kan vi også komme det til livs, at de har så mange sager, der hober sig op. Dem vil vi kunne komme bedre til livs. Fordi det handler også om, hvordan og hvorledes man organiserer sig. Det har jo også noget at gøre med socialrådgiverne, at dem, der skal tage sig af kontakten til pårørende, kontakten til familien og kontakten til barnet. Så måske er det en ny arbejdsfordeling, vi skal have fat i. Selvfølgelig, hvis man sætter en lovpligtig maksgrænse for, hvor mange klienter enkelte sagsbehandlere bør have, jamen så skal det jo følges, hvis vi får en lov på det. Men vi skal også huske på, at man måske kunne anskaffe noget administrativ hjælp til socialrådgiverne, så de ikke skal sidde og være kontorarbejdere, men være socialrådgivere.
Randi Broberg, Parti Inuit. Altså, vi synes jo fra vores parti, at vi har et alt for stort administrativt apparat, som slet ikke passer til Grønland. Men selvfølgelig, hvis man skal sætte en øvre grænse for, hvor mange klienter, så kunne det jo måske godt være, at vi bliver nødt til at etablere nogle andre støtteforanstaltninger. For eksempel kunne det være et hold, som tager ud til hjemmene og laver opfølgende arbejde, og vi kan jo se, at det giver pote ved det arbejde, som politiet gør visse steder. Og det synes vi er vigtigt også at se på. Baktin eller Jamen, det er helt rigtigt, at vi alle sammen må løfte det her område. Skal der være en maksgrænse for, hvor mange klienter socialrådgiver bør have? Jamen, det er nødvendigt, hvis de skal udføre et ordentligt arbejde som socialrådgiver, og de kan jo dårligt nå at komme ned i de store bunker af sager, som de sidder med. Så derfor så bør vi altså skabe nogle rammer og også sætte en grænse for, hvor mange sager de enkelte socialrådgivere skal sidde med og have ansvar for. Men som du også spørger om i dag, hvem skal så tage sig af alle de andre sager, som nu ikke kan gives til nogle socialrådgivere? Det har noget at gøre med, at det kommer til at koste en masse penge. Og jeg mener også, at hvis ikke vi gør noget, så bliver det bare endnu dyrere. Og det skal vi også huske på. At der er sødt. Altså fra Atasut har vi sagt, at 35 klienter, det må være den øvre grænse. Det må være maks 40 per enkelt socialrådgiver. Fordi det handler også om, at man skal tilbyde behandling og også terapi og flere andre ting for pårørende og familie. Og det skal også stå i relation til den indsats, man gør, at man tilbyder noget, som også skal være med til at lette hele situationen. Og på den måde vil det i sidste ende blive billigere for samfundet. Sarah Abelsen, hvad synes du i forhold til, at det lyder til, at man gerne vil sætte en maksgrænse? Jamen, det synes jeg lyder dejligt. Det er jer, der skal vælges ind. Der bliver folkevalgt i Inatsisartut, som skal beslutte jer for det. Og hvis det bliver realiseret, jamen, så tror jeg, at vi kan se et lidt bedre lys for enden af tunnelen. Fordi vi får flere ressourcer på den måde. Og det betyder måske også, at der vil være flere, der ønsker at arbejde som socialrådgiver i det offentlige, og på den måde være med til at gøre en meget bedre tidlig indsats, plus at man får en mere optimal servicering af disse klienter og deres pårørende. Mange tak, Sarah Abelsen, for din deltagelse. Vi går over til tredje runde i aften. Vi skal lige vente et øjeblik på vores gæst. Jeg kan lige i mellemtiden sige, at forskellige tiltag er blevet indført inden for socialrådgivning. Men vi ved også, at de klienter, der skal sørges for, ikke bliver mindre i antal. Kan du sige lidt yderligere om det? Om Jakob Poulsen, vi kan se på de sidste tal, vi har, at ud af 37% ud af børnene i Nuuk har brug for støtte fra kommunen, der senere drejer sig om 50%. Og derfor er det nødvendigt at forbedre arbejdsforholdene for de medarbejdere, vi har.
Selvfølgelig må vi samtidig stille os selv spørgsmål, hvorfor er der så stort et antal af børn i det her tilfælde, som trænger til støtte og hjælp? Med andre ord, der er rigtig mange, som har brug for støtte, i det her tilfælde fra kommuneretfik som også. Hvis vi kaster spørgsmål ud til partierne, her er det ligesom et overfladisk tal, kan man sige. Det er jo kun et tal, men hvad ligger der bag, og hvad ønsker I at gøre for at formindske? Fra IA er vi meget forhippet på indførelse og brug af en tidlig indsats. Under vores tid, som naalakkersuisut fra 2009, har vi hele tiden sørget for, at vi på tværs af partierne kunne arbejde sammen omkring netop disse sociale spørgsmål. Og jeg mener også, at vi fik succesrige resultater ud af det. Tidlig indsats betyder også, at man kan bruge det inden for den forebyggende indsats, inden for den behandlende indsats, omkring misbrug osv. Naturligvis, hvis dette arbejde, som startede så godt på det tidspunkt, bliver standset i utid, så vil alle de gode formål, der lå i det arbejde, vi lagde i det, så vil det forsvinde. Hvis vi vender for et øjeblik tilbage til Amnayab, som du siger, så er der rigtig mange problemer, I skal tage af til daglig. Blandt borgerne, blandt børnene, blandt de unge. Men hvad er det egentlige problem? Kan du sige lidt om det? Hvis der er så mange børn, procentvis, som jeg har nævnt, så må vi kigge bag problemet og tænke over, hvordan kan det være? Hvorfor er der så mange? Hvad er baggrunden for det? Hvad er grunden til det? Vi har et familiecenter med plads til 70 her i byen, her i Nuuk. Men vi har arbejdsopgaver, som andrager omkring ca. 2.000 sager. Så hvis vi ikke finder andre muligheder, hvad gør vi så? Spørgsmålet om, at vi må tænke på vi må tænke nye tanker. Vi ved, hvordan det var under Agathe Fontaines naalakkersuisut-tid, og de tiltag, som du nævnte. Jeg mener, det var gode initiativer, men desværre er der ikke kommet en opfølgning, en klar opfølgning af dem. Og det ved jeg så, fordi jeg på det tidspunkt, på daværende tidspunkt, sad som medarbejder i kommunen. Vi må, når vi taler om det her, hele tiden øremærke de økonomiske midler. Men spørgsmålet er her, hvad med at tænke nyt? Hvad med at tænke ud af hegnet for en gangs skyld? Jamen, det er jo sådan, at de forskellige kommuner har problemer med at skaffe den nødvendige kvalificerede arbejdskraft til disse opgaver, som vi taler om. Og derfor har vi brug for, at vi så vidt muligt fra centralt sted har et rejsehold, der kan komme og støtte og give bistand til de forskellige områder langs kysten. Men der kan jo ske meget, inden et sådan rejsehold kommer i aktion. Vi må hele tiden udbygge og gøre familiecentrene mere effektive. Vi må også udvikle vores arbejdsmetoder, sådan
på den måde, at vi for eksempel har mennesker, der har tid og kræfter, og som en del af deres arbejde kan besøge disse børn og unge, der har problemer hos deres familier. Ligesom mange børn, som du sagde i indledningen, måske er der i aften, som vi står her og snakker, en del børn rundt omkring, som går hjemløse rundt, eller i hvert fald føler sig utrygge rundt omkring. Vi ved jo også, at det ikke er sjovt som barn, hvis der er druk og fest i hjemmet, så vil man hellere være ude. Vi ved også, hvordan det er omkring de dage, hvor der er lønudbetaling. Og så må vi være klar over, hvornår piken er omkring de problemers opståen, og være parat til fra kommunalt hold at besøge disse familier og direkte konfrontere dem med, at det går ud over deres børn, det går ud over deres unge mennesker. Vi ved jo, at det problem er efterhånden et problem, der har været rigtig lang tid. Hvad er det egentlig, vi skal gøre, Agathe Fontaine? De tal, vi hører, er jo utrolig høje, 50% i deciler for eksempel. Ja, så må vi også som et samfund alle sammen være med til at tage de diskussioner, de debatter og finde de løsninger, der er nødvendige. Vi har måske alt for meget holdt det som et tabu. Det er ikke noget, vi snakker specielt højt om sammen. Hvis vi skal tænke på en ny måde, vi ved, at de medarbejdere, vi har i det offentlige, der arbejder for de unge og børn, som bliver krænket, eller hvor der er overgreb, eller som lever under kummerlige vilkår, så er der jo mange tiltag, som nok altid kan forbedres. Vi vil også være der sige, at det er alt for mange, det drejer sig om. Og det vil sige, at vi bliver nødt til at kigge nøjere på den gældende lovgivning. Men her spørger jeg om, hvad med at tænke nyt, og ikke kun en ændring af lovgivning? I dag har vi det sådan, at vi sætter for stor lid til kommunen, men vi bliver nødt til at kigge på, om den gældende lovgivning bliver overholdt, om den gældende lovgivning er tilstrækkeligt overholdt, eller om lovgivningen dækker de behov, vi har. Jeg mener, at den der med at sparke bolden frem og tilbage mellem de centrale myndigheder og kommunerne ikke er til nogen nytte. Her kigger vi på forskellige misbrugsproblemer. Det kan være spiritus, det kan være euforiserende stoffer. Det er jo det, der mange gange gør, at børnene bliver ladt i stikken. Så derfor er det vigtigt, at vi samles om at kunne støtte de familier, som har disse problemer. Jeg har været plejefar og plejeforældre omkring 20 år. Jeg ved, hvilke behov der er hos disse børn. De mangler kærlighed. Måske har de selvfølgelig, og det er overbevist om, kærligheden inde i sig selv, men de har svært ved at vise den. Det er rigtig svært. Vi må i den forbindelse også samarbejde med de familier, hvorfra vi har måttet tvangsfjerne et barn. Og ikke bare lade dem i stikken og lukke døren bag os.
Vi må høre, hvad forældrene har problemer, hvilke behov de har. Kan vi hjælpe dem? Vi ved jo også, at inden for den store kommunegrafik, som er så, at der er en lang boligliste, en stor boligmangel. Vi må kigge på os selv en gang imellem og se, hvad er det, vi gør mangelfuldt? Hvad er det, vi kan gøre bedre? Hvad er mit problem? Men det gælder også borgeren på gaden, at de må også kunne kigge indad og sige, hvad er det, jeg kan gøre bedre? Hvad er det, jeg kan gøre? For at det slut mener, at vi kan jo ikke bare lave forordninger og lovgivning, og så sige, så går den nok. Kommunerne er jo også forskelligt indrettet, de 4 store kommuner. Vi må lave nogle regler omkring besøg i bygderne og i yderdistrikterne i det formål med at hjælpe borgerne med sociale problemer. Vi vil meget gerne udvikle det her. Vi kender problemerne. Det er problemer, som ikke er fremmede for os. Jeg tror også, vi alle sammen er enige om, at et tidlig indsats er en af de bedste veje at arbejde med det problem. Men forebyggelses og forskellige tiltag til at forbedre de sociale forhold og de mennesker, der arbejder med disse opgaver, må vi hele tiden kunne støtte. Jeg har erfaring inden for feltet gennem en del år. Men gennem de sidste par år har jeg også oplevet, at det samarbejde og den kursusvirksomhed, som er nødvendig for, at de mennesker, der arbejder med de samme sager, kan tale sammen, udveksle erfaringer og give hinanden af det. Der går for lang tid imellem. Og hvad vil vi gøre for at rette op på det? Har I et svar til, hvordan vi kan gøre? Nej, jeg kigger ikke. Vi vil gerne undgå, at de forskellige sociale arbejdere og medarbejdere rundt på landskysten føler sig alene, men at der er et større sammenhold, et større samarbejde og udveksling af viden og erfaringer. Selvfølgelig har jeg i min tid været med til at udvikle disse ting. Men det er svære problemer, fordi vi fra dag til dag støder på disse problemer. Måske er vi ovenikøbet nødt til at etablere et herberg for børn. Hvordan kan vi tænke nyt med disse tanker, som alle er enige om er et stort problem? Det virkelige forhold drejer sig jo om, at forældrene i disse tilfælde er misbrugere, enten med alkohol eller euforiserende stoffer, og det må vi også tage med i betragtning, når vi drøfter disse ting og arbejder med børn og unge. Det hænger også sammen med arbejdsløshedssituationen. Ikke mindst, hvis man kan se, at selvom man mangler arbejde og er arbejdsløs, så kan vi jo se, at der bliver tilkaldt så meget arbejdskraft udefra. Lad os kigge på disse områder også. Lad os dog kigge på os selv som grønlændere. Lad os stole mere på hinanden. Så er jeg sikker på, hvorledes kommer vi til at stole mere på hinanden. Det gør vi gennem at bruge den arbejdskraft og de mennesker, der bor her i landet. Men hvis vi sætter de krav over for os selv, at vi ikke hele tiden erstatter arbejdskraften med arbejdskraft udefra. Vi kan jo se alle sammen, at så længe at tingens tilstand er, som den er,
så opstår de her problemer blandt de fastboende, blandt de mennesker, der bor heroppe, som har familier og børn. Det er det centrale i problemet. Altså, jeg kan jo høre, at de ønsker, at de giver en håndsrækning, siger Agnar Poulsen, som arbejder i Sogndal Kommune. Altså, vi undersøger selvfølgelig de enkelte sager, når de kommer. Men selvfølgelig håber jeg også, at man har øje for, hvad det er, man selv kan gøre. Vi siger tak til Agnar Jarak, og vi skal til den afsluttende replik. Altså, et barn vil selvfølgelig også fungere bedre, når familien fungerer godt. Men hvis der er problemer i familien, så er det ikke tilstrækkeligt, at man kun tager fat i de voksne. Man må også hive fat i børnene, der er i familien. For eksempel, hvis vi forestiller os, at forældre kommer på forældrekursus, og de kommer i behandling for at blive bedre forældre, jamen så står barnets situation jo ikke stille. Barnet udvikler sig jo samtidig med, at forældrene er på behandling. Så det skal man altså gøre noget ekstraordinært ved. Nu hører vi jo, at forældrene kan få behandling, men at der mangler noget i forhold til en indsats om børnene. Randi Broberg, Bakti Inuit. Skal barnet have hjælp særskilt? Jamen selvfølgelig. Og det er det, vi i den nærmeste fremtid bliver nødt til at gøre noget ved. Fordi det, vi skal huske på, er, at vi skal konkretisere, hvad det er for nogle værdier, vi har i Grønland. Altså, vi har sådan en, to forskellige liv, vi lever samtidig her i Grønland. Fordi vi bliver nødt til at tage hvis ikke vi tager udgangspunkt i vores egen kultur og det at være i Grønland, jamen, så kommer vi ikke problemet til livs. Bartina Lerak, Agnar Brøndlund. Jamen, altså, hvis et barn kan jo ikke komme i familiebehandling, det kan de voksne. Men det betyder ikke, at det lille barn ikke har behov for noget. Jeg mener, at vi bør inddrage pædagogerne, for eksempel i daginstitutionen, hvis det er et 5-årigt barn, som så skal gribe fat i barnet og gøre noget. Og det er blandt andet nogle af de få ting, man bliver nødt til at igangsætte. Og vi bliver nødt til at have en mere eksakt planlægning i forhold til, hvordan vi skal have handleplaner fra spædbarns størrelsen og så hele vejen op. Fra Inuit Ataqatigiit kan vi sige, at det, vi har sat os som mål, det er, at vi i forhold til børnenes rettigheder skal have en speciel strategi fra 0 til 5 år, og fra 5 år til 13 år en speciel strategi, og fra 13 år og op til 18 år. Og der mener vi, at vi skal udspecificere de forskellige rettigheder, man har som barn, afhængig af hvilken aldersgruppe man er i. Og vi mener også, at vi bør kunne tilbyde gratis behandling til familierne og til børnene, og det mener jeg også er et utroligt vigtigt arbejdsopgave, vi må løfte i den nærmeste fremtid. Magdalund Olsen, Siumut. Jamen, udover det, der er sagt, så synes jeg også, at vi skal forbedre meget i forhold til de familier, som er i risikogruppen, at vi meget tidligere skal gribe ind. Vi ved for eksempel, at er det alkoholmisbrug eller anden form for misbrug, jamen så ved vi, at det er nødvendigt med en meget tæt opfølgning hele tiden, for at det skal virke. Lige så vel som vi skal huske på, at vi også skal se på disse risikofamiliers børn. Og der mener jeg også, at vi skal udvikle nogle arbejdsprocesser for at kunne løfte den opgave for denne aldersgruppe. Demokraterne. Vi mener, at familierne selv skal kunne holde sig selv oppe, og vi mener, at det er bedre end at anbringe børnene uden for hjemmet. Vi mener, det skal blive hjemme. Og
De skal også vide, hvor man kan hente hjælp, og vi mener også, at det handler om, at man skal gøre mere i forhold til forebyggende indsats. Det er meget, meget dyrt at anbringe børn uden for hjemmet, og når der er rigtig mange børn, der skal anbringes uden for hjemmet, så ved vi jo, at de forskellige bevillinger og også kontiene for den slags udgifter, jamen dem bruger vi over al evne, altså, og det er altid de kasser, som der er minus på. Og for at der altså vi kan jo ikke bare tvangsfjerne. Det er ikke sundt for hverken psyken eller for kroppen. Og vi mener, at blandt andet for eksempel, at skolefeordningerne skal inddrages i det her arbejde. Vi skal passe på med ikke at bebyrde forældrene yderligere, hvis vi har anbragt deres børn uden for deres hjemmet. Det vi gerne vil have, det er jo, at man giver tryghed for alle familierne og også børnene. Jeg siger tak til alle partiernes kandidater, der har været med i aften, og jeg kan se, at man kan ringe til 36 16 66 fra klokken 9, og debatten kører klokken 10, og jeg mener, det var i morgen, hun sagde. Vi vil gerne sige tak for i aften, og den danske del af debatten starter klokken 21.00. Tak for i aften.